Det her, det er bare en prøve. Det er Jeg bare en ser prøve. det. Ja. Ja. I ved godt, hvad Facebook er. Nå. Mine veninder havde lagt et billede ind, hvor det lignede et E med sådan noget... Med sådan noget... Jeg tager ikke for din nær. Vi skal lige have en smøg her. Og det er bare en prøve. Heldigvis. Her. Fordi vi skal lige have den indre ro. Så derfor ryger vi en smøg, inden vi går i gang. Hvorfor så? Gå i gang med at opsætte, hvis du går i gang endnu. Fordi så kan jeg lave nogle sjove grimasser. Lave højbringe. Og ja. Shakalaka. Er du lagt et nøj? Nej. Shakalaka. Er du lagt et nøj? Hvad er det for nogle to sange, der er sammen? Hvad er det, du siger? Shakalaka. Nej, det er det. Chokolade. Og tjoko tjoko. Ej, lad os lige høre den. Jeg elsker ikke den her. Chokolade. Sangen, tror jeg, den hedder. Jo! Hvad er det, der hedder til chokolade? Altså. C, H. Nej, C. Jo, C, H. O. Ja. K. E. E. Ja. L. A. L. A. T. E. Choko. Nej, L. A. Jo, L A T E, tror jeg. Choco. Chokolade, take a key. Ja, men prøv. I ved godt, hvad Facebook er. Nå. Mine veninder har lagt et billede ind, hvor de ligner et ære med sådan noget effekt. Og jeg elsker at skrive noget totalt random. Jeg skrev, hey, hvor er det sidste æren? Altså Alvin, ikke? Så kom der en kommentar fra en vildt mærkelig fyr. Annette, jeg havde så travlt, så jeg havde ikke tid til... Så jeg ikke havde tid til det. Nej, tid. Just a joke. Og jeg tænkte bare, nej. Hvor er det dog en dårlig joke. Jeg skrev tilbage, okay. Men du ligner også et en uden infekt. Hihi, just a joke. Smiley. Smiley. Smiley.